God aften, god aften og god aften. Jeg skal lige have sat min computer ordentligt til herovre. Jeg har fået nyt arbejdsbord, så jeg skal op på en skammel hver gang. Jeg skal se, om der er forbindelse. Så nu må vi lige se her. Det er simpelthen dagens motion. Jeg kan lige se, om jeg kan køre med online. Så prøver vi at se, om vi kan få det til at makke ret med kameraet her. Eller min telefon. Jeg kan lige se. Om vi kan få hele bordet med her, det tror jeg godt, vi kan. Der er bare lige lidt forsinkelser på, så jeg skal lige se her. Og god aften alle sammen. Hej Jette. Nå, jeg tror den er der. Det ligner det i hvert fald. Ui. Det er bare lige min hånd, der går med over her. Nå, jeg kan godt fjerne sig på grønnen her igen. Og den er sat på oplad og det hele. Alt er så til. Og vi giver den lige et par minutter her. Og imens så kan jeg jo lige pakke det her ordentligt ud. Jeg har bare lagt det her. Jeg har jo taget det bord i brug, som jeg brugte til at lave... hvad hedder det? Papir. Så ja, fra nu af bliver det her som mit arbejdsbord, og så er jeg fri for, at mit skrivebord, det skal være så fyldt hele tiden. Og så er det kun lige de ting, jeg skal bruge, som bliver her på bordet. Så det er jo fedt nok. Så må vi se, hvor lang tid det holder, indtil jeg fylder på noget andet. Det var rigtig godt, at de her var med den her gang. Fordi at, jeg tænker, at vi skal bygge et lille hus på et tidspunkt med dem her. Så det smager godt. Hej Solvej. Og velkommen til. Nå, vi ser, om vi har fået det hele væk her. Hov. Så er lige en på her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har simpelthen fået afdækket hele bordet her, og op af min væg herover og nedad her, foran mig, og lidt ud i siderne. Fordi at det, vi skal lave i dag, det er virkelig noget, som, hvad kan jeg sige, det sviner, og det sviner rigtig meget. Men lad os må se. Og så skal man godt nok bruge en rist eller en kasse, som man vil. Og jeg har jo stadig nogle stykker af dem her. Så jeg tænker på, at dem kan vi jo bruge i dag. Så kan vi lige have de sidste med. Undskyld, jeg allerede ikke gav mig. Men jeg er simpelthen så træt. Jeg har brugt så meget energi i dag. På grund af, at jeg skulle lige sætte det her bord midt op på det hele, så... Måske kunne vi tage noget lys her, det hjælper ikke ret meget. At lampe stod det herovre på den her side her. Nå. Ej, det er lang tid efter, kan jeg se. Nu står den udskærer. Det er ikke så godt. Vi kigger lige. Jeg prøver lige at lave en hurtig opdatering på min... skærm her. Og nu
der står den i hvert fald skarpt, så det var godt. Jeg er da røget helt af det der. To sekunder. Nu driller den mig. Hvad for noget? Hej Lenny. Ja, det var dejligt, at du også kunne være med i dag. Nå, klokken er 8. Over 8 allerede. Det man skal bruge, det er enten noget akvarelpapir, eller noget, der i hvert fald godt kan tåle, hvad hedder det, at få en masse ting på sig. Men ellers så kan man jo altid gøre det, at man propper noget, hvad hedder sådan noget, gesso på, og så kan man arbejde videre med det. Jeg har købt et lærred over på Netto af. Der var tre for, ja, nu kan jeg ikke huske det, 35 kroner eller 30 kroner eller sådan noget. Det var ret billigt. Og der var tre i. Og så har jeg taget en æske frem. Der har været en pizza i. Det kan man ikke se. Og jeg har fundet lidt materiale her. Jeg tænker, vi kan prøve lige at kigge lidt på os. Hvis det er, at det kommer dertil. Lad os se. Gummihandsker. Det er vigtigt. Fordi det, eller det, der er i, det er kemikalier. Det kan godt ødelægge din hud osv. Så det er ren og skær for at beskytte dine fingre, man gør det. Jeg har taget fire forskellige kopper. Og nu havde jeg ikke sådan nogle rørpensler, så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Ja, jeg har sådan nogle gamle pensler her. Så kan jeg bruge dem som rørpinde. Jeg ved ikke engang, om man kan skrue den af eller noget. Nej, den sidder fast. Jeg har noget hvid akryl. Jeg har noget meget grønt akryl. Og noget blåt akryl. Og så har jeg den her, som jeg har købt over i Netto for en 20'er. Og jeg tænker, at vi skal prøve at køre lidt, hvad hedder sådan noget, patina-agtigt, look-alike. Og så er det vigtigt, at vi har kopperne her foran os til at blande det i. Og det, vi skal blande med, det er den her, der hedder pouring medium. Og sådan det foregår, det er, som sagt, man putter det op i nogle bøtter her. Og så putter man maling ned i. Og så når det er tørt, så kan man bruge modeling paste ovenpå. Men der står cirka, at det tager cirka 24 timer, før det tørrer. Så ja. Lad os prøve at komme i gang. Nu sætter jeg lige min kasse op her. Og jeg sætter lige med den her. Og så synes jeg bare, at vi skal begynde at gå i gang her. Jeg skal lige se her. Det er bare en advarselshalløj. Ja, der står ikke, hvor meget man skal putte i hvad og hvorfor. Men det her, det er sådan noget flydende noget, der skulle give glans. Så lad os hoppe ud i det. Så hvis vi starter med at putte noget blot i her. Og de her krus her, det var meningen, jeg skulle have brugt, nogle engangskrus. Men jeg ved ikke, hvor jeg har lagt dem. Så nu har jeg taget de her kopper. De her kopper er fra Lidl. Nej. Rema hedder det. Så er lige så sådan en her. Det var det der med de der gummihandsker der. Det kommer fra. Hop, nu kommer der flere. Hej Else, og velkommen til. Og hej Jytte, og velkommen til også til dig.
Både ja og nej, Jette. Jeg har prøvet det, men ikke på et lærred, det var bare på et lille stykke papir, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne få det til at fungere. Det virkede meget godt for mig. Jeg har aldrig prøvet det på sådan et stort stykke. Og Jytte, det vi gør, det er, at vi laver noget marmorering på lærredet. Så lad os se. Og nu ved jeg godt, det er måske åndssvagt, at jeg bruger hvid akryl sammen med den her posering. Men der sidder et eller andet på her. Var det typisk? Jeg synes ellers, jeg havde lige pillet den af en gang. Det er nok på en af de andre, så. Jeg skal lige have en saks. Nej, vi kan bare lige tage den her. Jeg synes, jeg er helt på puste i dag. Det er helt utroligt. Men min krop, den er også træt. Og I må altså undskylde, hvis jeg ikke lige får svaret på hvad det er, I siger med det samme. Men min computer står endnu længere væk nu, end den plejer at gøre. Skal jeg prøve lige så med? Jeg tror, vi har det hele med på bordet her, som vi skal have. Nej, jeg havde tænkt mig at proppe det ned i malingerne. Altså, hvis du forstår, hvad jeg mener, eller? Da jeg puttede det ned i her, og så rører jeg det sammen. Og så skulle det gerne blive sådan noget hulumhej ud over det hele. Har du set, hvor det er, man gør det før, eller hvad? Man kan jo også bare proppe akrylmaling på. Eller hvad hedder det? Gesso? Kan lige se, hvad du svarer, Helle? Det er helt underligt at se, om han ved, han skal være. ifølge den her, Else, så er det bare kun den her, der skal ned i min maling, og så skal man blande det sammen, og så på mit lærred. Det andet, I tænker på, det er også sådan noget her pouring medium, men det er åbenbart et andet mærke, som reagerer anderledes. Det har det fungeret fint nok sidst, jeg prøvede det, så lad os prøve at hoppe ud i det, hvis det er. Nej, du kan ikke se det, som jeg har lavet. Det endte som en eller anden, ja, nemlig min skraldespand. Jeg skulle ikke bruge det jo. Jeg skulle bare lige teste. Men nu er jeg nok brugt alt for meget krylmaling ind i her. Om ikke andet, så kan vi altid lave flere. Og så tager vi lige den ud her. Og rører godt rundt. Okay. Jeg kan godt lige smøre noget ud over. Lærret først. Jeg tror også, at jeg har prøvet alt for meget kølmænding i. Jeg prøver at se her. Nu begynder det her at blive rigtig flydende her. Og det er jo det, som det skal gøre. Så. Det skal blive rigtig flydende hernede i. Så jeg rører godt rundt. Akrylmaling er jo ikke flydende på nogen som helst måde, jo.
bare. Den kan også godt lige tåle lidt mere hernede i. Sådan der. Og så min guld her. Den ser sjov ud. Det er jo fordi det er glimmer. Jeg tænkte bare, at vi skulle prøve at lave det som noget patina-agtigt. Og jeg er da godt nok fået sprøjtet langt over her rundt omkring allerede. Jeg har også forklæde på. Bare just in case. Sådan der. Men lad os da prøve det, som, som du siger der. Helle, men lige at prøve noget på først. Det gør vi da bare. Ingen problemer. Så kan vi lige tage sådan her. Eller så kan vi måske lige finde en stor pensel her. Den er måske bedre. Men jeg har ikke købt noget af det dyre der endnu. Men jeg ved, at hobbybåden har det i hvert fald. Og jeg har også linket over til det. Og jeg skal da helt klart prøve at få noget af det hjem. For at teste noget mere. Sådan der. Og kom der lige en dut på her. Det kan vi ikke lide. Væk med den. Jeg har garanteret det i hele hovedet. Jeg tog også lige sådan en, for at ligesom lægge mine ting ned i her. Og der kommer hår ned i. Det kan vi ikke have. Det er rigtig jytte. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg ikke har gemt det, men ja, nogle gange så ryger det bare ud. Nå, vi skal da så blande det sammen. Og nu blander jeg ikke det hele sammen, fordi jeg tænker, at vi skal prøve at lave en test, hvor det er, vi putter lidt på ad gangen. Nu gør jeg et andet krus over her. Så vi tager den der, der er tykkest ned i her. Bare en lille klat her. Og så tager vi noget af det grønne. Et øjeblik. Lucy! Lucy! Kom her! Lucy, kom her! Lucy! Kom her, han! Jo, hun skylder mange gange. Men hun har været sådan hele dagen. Og der er ikke et øje udenfor. Gå hen og læg dig. Gå hen og læg dig. Det var godt. Og så bliver du der. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke får det blandet sammen her. Sådan der. Og så lægger jeg den her guld her. Sådan. Og lad os se, om vi kan få det ned sådan, som det siger, man skal. Så er jeg godt lige den der klar. Løfter den her op. Ja. Kom med det store øjeblik. Tak. Tada! Kryds fingre. Prøv at have den lidt skråt her, hvis man kan. Den blå vil ikke rigtig ud, kan jeg se. Jeg har gjort det forkert. Det var ikke så godt, jo.
Nå, det er flot nede i gruset, kan jeg hilse at sige. Det kommer her. Jeg tror, der skal mange flere test for at få det til at fungere ordentligt her, tror jeg. Men det gør heller ikke noget. Nu har vi det i hvert fald nede her. Så prøver jeg at lave et andet sjov her. Jeg kan måske bruge... Jeg har fået det ud over det hele, det gør ikke noget. Jeg kan måske bruge den her til lige at vikle rundt her. Så. Godt se, der er et kæmpe lag af det, ikke? Bare se her. Det jeg så tænker, at vi skal prøve, det er at måske poppe nogle vanddråber på. Og se om det så laver de der dutter. Det skal nok blive pænt, når det er det tør oven i den. Så kommer det til at se lidt anderledes ud. Ja, så kan man lave alt muligt. Så ligner det næsten havet. Det der, der. Lad os prøve en gang med en sprøjte her. Jeg skal lige se, om jeg kan finde en, der er tom. Jeg har en helt almindelig tom en. Nej, det er ikke noget, man puster bare luft på. Lad os se med vand. Hvad det gør. Det ligger så bare ned i ravnerne. Men jeg tænker, at det ændrer sig, når det er... Ja, det ved jeg sgu ikke. Man skal jo hoppe ud i det en gang imellem, jo. Jeg tror lige, jeg finder noget, jeg kan lægge den dome på, og så prøver vi lige en gang til. Bare lige just in case, hvor jeg har glemt et eller andet måske. Jeg har en kasse her, hvor vi kan putte nogen på. Sådan der. Jeg lægger den lige over på min skrivebord. Og så tørrer jeg lige min handske her. Vi prøver lige en til. Altså de kører for det samme for, at de bare skal prøves jo. Så ja. Men der står bare på hvad hedder det? Det papir her, jeg har fået, at man skulle bare lade den. Ja, laves alene sammen med akrylen og ikke andet. Oh. Men lad os da prøve igen. Jeg er frisk.
Ja, det er også det, jeg siger, Jette. Jeg har proppet alt for meget akrylmaling ned i. Så det er derfor, den er så tyk, som den er. Den er lidt dum, desværre. Jeg prøver lige at proppe det sidste i dem her. Der var ikke så meget tilbage. Lige endt. Købte jeg en, så to af dem her. Det gjorde jeg da. Jeg tager lidt den anden også. Og det fede af det hele, det er, at når man er færdig, så kan man lige tørre kanterne af, og så putte en pose henover, eller putte den ned i en pose. For det tør ikke ind. Jo, selvfølgelig står det i flere hundrede år eller noget, ikke? Så jo. Ja, vi har da noget mere her. Lad os prøve. Nu har jeg også en del lærred stående hernede bagved, så vi skal nok få det til at lykkes. Ingen problemer. Nu bliver den her meget mere flydende. Men det går lige at tåle. Det er lidt mere. Okay, vil du godt, du prøver lige så. Putter du meget mere på her. Jeg skal også lige have noget mere her i. Skal have det mere flydende. Den er i hvert fald god nok nu. Det er bare, jeg har hele kopper af farven. Men jeg prøver at gøre det mere flydende her, og så laver vi en kop mere, og den sætter vi i midten, som Helle har skrevet, og så løfter jeg stille og roligt, og ser om vi kan få det ud. Jeg skal så meget med den blå her, men der starter ikke mere tilbage. Jeg tror, det har været billigere at købe det rigtige, og ikke den billige her. Men okay, man skal jo lige prøve, ikke? Så lad os se, om det skulle hjælpe nu. Så ja, vi tager en ny kop. Så må vi se. Jeg tænker, vi skal lige have lidt hvid i bunden. Meget lidt. Sådan der. Så en blå. Sådan der. Og så tager vi grøn. Sådan der. Og så tager vi lidt hvid igen. Og det blander jeg op, eller tager jeg op med noget guld her til sidst. Sådan der. Jeg smører lige det her lidt mere ud. Og så prøver vi, som Helle siger. Længere ned til mig her. Så putter jeg lige det her ind i skål. Sådan der. Vi prøver. Er I klar derude? Sådan der.
bæret er sat. Øj, så kommer der rigtig bling bling ud i her. Jeg tror måske, at jeg skulle også have haft noget blåt i derovre. Kan man vende koppen om? Nå, den skulle være bestående inde i. Nu prøver vi lige at kigge her. I mellemtiden kan jeg jo lige tage en tår af min sodavand her. Det andet over, det ser altså også meget godt ud, skal jeg altså lige så sige. Se. Stadig noget tilbage. Se, nu kommer der de der blup, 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 blup. Så er der også nede på bordet hernede. Kommer i hvert fald rigtig flot indeni. Og den har også alle de der blopper der. Så jeg tænker, det får den her altså også. Nå, skal vi prøve her. Så kører vi ned af her i hjørnet. Det går hurtigt. Og ja, det er meningen, at det skal løbe ud over kanten. Se her, nu begynder det at tage rigtig tæver. Mere op her. Passe løjer. Og der skal lige lidt længere ud, kan jeg se. Sådan der. Så kører vi den ned af her. Hej Susan, og tak. Så de hvide skulle måske have været lidt mere inde i midten her. Men sådan er det jo. Men det bliver da kanonflot, det her. Så kan man så tage resten af prop over på et lærred bagefter. Som sagt, det skal svine. Ellers er det ikke godt, har jeg ladet dem fortælle. Men det ser sgu da meget fedt ud. Bare sådan den grønne, den dominerer så meget, som den gør.
bare se her. Masse maling, der er her. Ja, man kunne bare have taget det andet lavet op jo, og proppet ind under. Okay, jeg prøver med den varme pistol der, men ja. Fik jeg det op i hovedet? Ja, det hjalp jeg vildt fedt med at have handsker på. Og op på armen og det hele på mit tøj. Nå. Jeg prøver lige en varme pistol her. Det har jeg faktisk ikke med lige her. Lad os prøve. Du kan rigtig se alt det der bling bling noget der i. Det er så vildt flot. Jeg er glad for at proppe de der guldglimmer i. Kan man sidde og gøre sådan her. Jeg synes, at den kommer med nogle effekter. Det kan godt være, at det er bare mig, der ikke kan se det. Altså guldglimmeren kommer meget mere frem. Altså hvis jeg skal have min kjole her til rest bagefter. Der kommer nogle effekter ud over glimmeret, den kom frem her. Men den er da rimelig tør i det. Så det er da godt nok. Det går hurtigere måske sådan der. Okay, jeg prøver at proppe noget ved det. Der er nogle små klatter. Men så ligger det så jo bare. Men så kan vi bare lige tage sådan her. Se, hvor er det ud over det hele her. Jeg laver sådan nogle lidt hakker ned i, så jeg går bare lige sådan her for at tjekke lidt til. Sådan der. Jeg skal have drejet den her op her. Sådan der. Men det var jo hurtigt. Det er jo ikke flere timers arbejde det her jo.
Nå, lad mig se her. Hvis vi kan prøve at lave en til, men uden alt det der dimsedut inden eller på den. Jeg skal lige over have lagt den her over. Så når det er helt tørt, så prøver jeg at proppe noget, hvad hedder det? Noget modeling paste på. Jeg tør bare de kanterne her. Men bare se, hvor fint den blev, ikke? Det er sådan et maleri, man kan sælge for 1 milliard. Jeg tror nok. Nok ikke lige min kunst. Jo, når jeg dør, så bliver jeg populær. Jeg skulle bare lige have den over på bordet herovre. Skal vi se, har jeg ikke et lade, der ikke er noget på? Der har jeg så. Jeg har et lille lade. Jeg tænker, vi skal prøve noget sjovt her, og lige gøre sådan her bare. Ej, så. Kan vi lige tørre det af bagefter her. Se lige her. Smukkeste motiv. Jeg håber, det bliver liggende. Så jeg kan klippe det af bagefter. Jeg prøver også det. Nå, det bliver meget fint det her. Lad os så lige se, om vi kan lave det en gang til, men bare det vi har med nu, fordi nu kan jeg ikke gøre det, jeg kan ikke lave det mere flydende. Men jeg kan jo putte noget mere af det her i, fordi det er meget, meget flydende. Så jeg tænker, vi tager guldkoppen her. Putter noget mere guld i. Sådan der. Og så putter vi noget grøn i. Sådan der. Og noget blåt over i den anden side. Og sådan der. Og så løfter vi den her op nu. Og putter noget hvidt i. Over det hele. Sådan der. Så tager vi så det sidste lade. Her. Og så putter jeg bare koppen ned på. Så det kan vi godt. 1, 2, 3. Upti. Så nu ryger det hele ned på grund af det der guld der halløj. Lad os prøve at se, hvordan det bliver. Jeg er spændt på at se, om det selv kan finde ud. Eller man måske lige skal løfte lidt. Men den her blev da også rigtig fin. Der kan jeg proppe nogle blomster på og alt muligt. Jeg mener, kigge på
med Jannis film med at lave blomster. Jeg kiggede lidt med i går, men jeg kunne ikke rigtig overskue at se det hele. Nu hvis vi drejer den her. Nu løber der lidt ud. Det ser spændende ud, det her. Prøv at se guldet, hvordan det lå ud. Det ser altså vildt spændende ud, det der. Prøv lige at se her. Jeg tager lige fat i det med det samme her. Nu får det godt nok sværere ved at løbe rundt, fordi der ikke er det der halløj fra starten af. Jeg prøver lige at se guldet, hvordan det lægger sig. Det er satme flot. Kan vi prøve noget mere guld ovenpå her. Og se om det vil mere rødt. Ja, så det giver altså noget mere noget flydende, halløj. Nu skal vi altså ud over de der hjørner der den her gang. Det skal man heller ikke. Jeg har proppet simpelthen alt for meget akrylmaling op i min af den der fryt der. Og det var slet ikke det, der var meningen. Jeg vil lige en klat på gulvet her. Min handske begynder at sidde fast nu. Imellem fingrene. Snud lidt ud i hjørnerne. Det gør ikke noget, det må man gerne. Skal vi prøve en gang til med det guld der? Det ser meget godt ud. Tænker man også gøre det. Kom der pletter op på her. Det var ikke så godt. Så kan det bare ned i hjørnet her. Vi putter lidt guld mere på. Bare for at se, om vi kan få det med ned. Det kan vi sagtens. Her. Så. Skulle jeg lige prøve at proppe
Og den sitter fast her. Prøv lige at se, om jeg kan putte en varmepistol på den der. Prøv at se, om det virker på den her så. Jeg tror, jeg skal have noget af det rigtige hjem. Og så lige nærstudere lidt mere med at lave de her marmoreringsting. Kan vi se. Jeg har lige en kasse mere her, jeg kan sætte på. Det ender med, at jeg har kasse ud over hele mit hjem her med malerier. Jeg tror sgu, jeg bliver nødt til at sætte den sådan her. Sådan der. Så kom den lige over i hjørnet her. Der er plastik på resten af de her lærer, jeg har her. Det er også på den der. Så kan vi da tage noget akryl, hvad hedder det, akvarelpapir. Vi kan jo lige udnytte det, som der ligger der jo. Lad os så se. Så skal vi bare lige have sat det her væk. Så skal vi have noget ud over det her. Andet. Så må jeg jo bare sige, at det var bare en dyr prøve. Så lige, jeg skal have noget på de her fingre her igen. Og så bliver jeg nok nødt til at købe de rigtige varer jo. Men det skulle jo lige prøves. Så har vi bare noget akvarelpapir her. Man kan jo lige så godt benytte sig af det, der ligger jo. Det er altså rimelig flot, synes jeg, alligevel. Og så lader jeg det der tørre, så kan vi også bruge det. Men hold fast, det svineri, vi får lavet her. Men ja, det var så prøven på at bruge noget af det billige her. Jeg må se, om jeg... Jeg har fået noget hjem her i næste måned måske. Og så prøve at lege lidt med. Men ja, så vil jeg da bare sige tak for i aften. Det er rigtig
den, jeg kan bare hænge det hele op til tørre. Men problemet er bare, manden han er ikke engang i nærheden af mig. Han kommer kun hjem i weekenden igen. Så nu er jeg alene igen i alle hverdag, desværre. Så ja, ærgerlig, ærgerlig. Jeg må bare have det rundt i hele huset, så sørge for, at det væk, når jeg kommer hjem. Så det ikke tror, jeg er ved at invadere hele stuen. Men tak fordi I kiggede med, det var rigtig dejligt. Og næste gang, så håber jeg, at jeg er lidt bedre end det her i hvert fald. Og tak for tippene alle sammen. Og tak fordi I kom med gode råd og det hele. Det er dejligt. Og så må vi se, om hvad vi så finder på hen ad vejen. Men ha' en dejlig aften. Og vi ses derude. Hej hej! Jeg glemte dem nok af. Vi ses. Hej hej. Skal jeg lige op og kravle her?